Jeg fik æren til at være en del af et nyt dansk tv-program. Og guys, uden manuskript, uden filter, connecte følelser. Jo, og jeg har et spørgsmål til jer. Hvad vil vi gøre, hvis strøm og vand forsvinder pludselig? Guys, følelser var overvældende. Fysisk og psykisk pres. I kan ikke forestille jer. En ting er at høre anbefalinger. Det vil være en god idé at have en nødkasse derhjemme med vand, mad og en radio. Men noget andet er, at det står der med begrænsede ressourcer. Guys, jeg ved det godt. Det er kun en tv-program, men jeg føler, at jeg er heldig, at jeg har oplevet det. Og når programmet udkommer, så deler jeg det her. Husk at følge med, og husk, det er bedre at have en nødkasse derhjemme, end at mangle vand, mad og en radio.